Så er der fisk. Nu skal vi bare have den ind og se, hvad der er for noget, vi har fået kontakt til her. Jeg tror sgu, det er en havørred. Så det er vel. Så. Jo. Her er der også. Så vi bare lige have den ind, så vi kan få et mål på den. Så se, hvor fint den er. Lille fin grønlænder, tror jeg. Den er ikke klar. Lige underkanten i størrelsen. Den er omkring de 40, men der er ikke meget værd med en fisk i 40'erne. Hold da, hvordan har du taget den der, lille ven? Klart. Og nu valgte nettet så at synke. Jeg bliver altså lige nødt til at have dig der i nettet en gang. Det er nok ikke min gode vilje, jeg skal have fat i dig så mange gange. Den har du godt nok også taget. Den har du godt nok taget slemt, den der. Så har du da godt nok fået slugt den krone alligevel. Jeg kan godt lige have et mål på dig, faktisk. Hvad er du? Jeg tvivler lidt på mine målegenskaber på min stang. Det var lidt sjovt lige at se, hvor stor du er. Og lige for at jeg har... Kunne du ikke være 45 i det mindste? Hvordan er det nu? Før det der. Jeg er da også ved at hænge fast i mig selv her nu. ...42, 43. Og jeg har ikke flere hjemme i fryseren. Så... Du ryger simpelthen med hjem. Fordi jeg godt lige bruge dig til de næste par dage her.